Lad os se, Joachim. Her har vi en myretue. Det har vi. Er det sådan en klassisk dansk myretue? Det er jo nok klassikeren, det her, ikke? Det er en skovmyretue, og den kender alle jo, fordi at skovmyren de bygger de her ture af grannå og så videre, som de samler i sådan en tue der. Når man kigger på den, så ser det ud som om, at myrerne de bare løber forvildet rundt. Gør de det? Nej, det gør de absolut ikke. Det ser nemlig sådan ud, det er rigtigt. Men det er klart, når man lever i et tæt samfund, som myrerne jo gør, så bliver man nødt til at have en anden form for effektiv kommunikation. Så de kommunikerer jo hele tiden med hinanden. Men man ser det ikke, fordi det er kemisk kommunikation, der foregår, ikke? Mange af dem har 20-30 forskellige kirtler i kroppen. Og det er både inde i kroppen og i benene. Og det er jo ganske små kirtler. Så selv ude i et meget, meget, meget tyndt myreben, der kan sidde en kirtel, der producerer en lille smule kemi, som de så blander på forskellige måder. Det kan være en blanding af tre forskellige kemiske forbindelser. Blandes de i et forhold, for eksempel 1-3-4, så betyder det én ting. Men blandes de for eksempel 1-4-4, så betyder det noget helt andet. Langt de fleste myrer, de er mere eller mindre blinde. Hvordan fandt du på, at du skulle forske i myrer? Ja, det startede oprindeligt med, at jeg forskede i samspil, der foregår mellem forskellige organismer. Og i den sammenhæng, så støtter jeg hele tiden på myrerne, fordi de indgår i rigtig mange sammenhæng med andre arter, både planter og bakterier og andre dyr. Og så i den sammenhæng, så fandt jeg lynhurtigt ud af, at myrerne faktisk har ret mange paralleller med os mennesker. Vi gør mange af de samme ting. Og så var det jo slående at prøve at kigge på, hvad er det, der er fællestræk for os to store succeser. Og det er sådan noget som statskup, og det er sådan noget med at have opfundet landbruget. Nu prøver vi så at lave en lille test af deres genkendelsessystem, som jo også er kemisk. Hvis man tager en myre fra en tue og sætter hen til en anden tue, så vil den lynhurtigt blive genkendt som fremmed. Ikke på grund af dens udseende, fordi de ligner hinanden på en prik, men fordi den lugter forkert. Og det kan vi måske komme til at se her. Nu sætter jeg den her ned i en anden tue, end der, hvor den hører til. Kan vi se, den der kom der, den kunne med det samme registrere, at den myre, jeg har flyttet herover, den ikke hører hjemme her. Nu ligger de og slås der. Og det foregår kemisk, det her. Hver enkelt tue har sin egen specifikke duft. Og det er sådan set en form for immunforsvar, kan man sige, de har. De kan registrere, om dem, der kommer ind i samfundet, om de hører til i den her superorganisme, eller de kommer fra en anden superorganisme, altså en anden tue. Hvad sker der med den nu? Nu bliver den slået ihjel. Den her myretue, er det så det perfekte, ordløse, lykkelige samfund? Nej, det perfekte samfund, det kan man måske ikke kalde det. Altså man kan sige, at myrerne har været en stor succes som gruppe, men de enkelte samfund er faktisk ikke uden konflikter. Altså, der foregår både interne konflikter, hvor nogen prøver at snyde, og der foregår også det, at der er mange dyr, der prøver at parasitere myrerne. Og der kan man sige, for de dyr, hvor det lykkes at bryde den kemiske kode, det vil sige, hvis de får adgang til tuen, så er der faktisk mange dyr, der bliver betragtet som myrer, på trods af, at de på ingen måde ligner en myre, men de lugter rigtigt. Og det har vi jo for eksempel nogle danske sommerfuglelarver, der gør. Så de lugter som en myrelarve, og så bliver de taget med hjem af arbejdermyren, og så får de simpelthen lov til at æde myrenes yngel, fordi de har den rigtige duft. Så det kemiske samfund er ikke perfekt. Der er huller i det, ligesom i vores egne systemer.